Det er nogle tegninger fra en patient, jeg havde dengang jeg var på Hvidovre. Men nu gør han dem til virkelighed. Ja, det ligner ret godt i hvert fald. Thomas, der er ikke noget at diskutere. Din familie skal have beskyttelse. Jeg vil ikke have 17 mand rendende rundt om mit hus. En eller anden dag, så fortæller mig, hvorfor fanden I slipper sådan en fyr løs, ikke? Hvor lang tid har jeg? Så han er inde i en dårlig periode, så er han nok allerede i gang. Hvor mange skitser er der? Der er mange. Hvad sker der? Jeg havde besøg i går. En tidligere patient har vi løbet efter. Du kan ikke tage ansvar for hver eneste psykisk syge i det her land. Så har så sagt op. Har du prøvet at tale om fra det? Jeg så oversættelsessamling. Nu er jeg lige vendt mig til idioten. Jeg skulle have sagt det til dig. Jeg er nødt til at køre nu. Jeg tog fejl af ham. Jeg har ikke lyttet. Det var mig, han var ude efter. Det er Katrine, jeg skal have fat i en bombeekspert nu!